Velkommen til Pusterummet, som er en kort mindfulnessøvelse, hvor du træner nærvær og opmærksomhed lige nu og her. Så start med bevidst at indtage en rank og værdig stilling, enten siddende eller stående. Luk gerne øjnene. Øvelsen er rigtig god at gøre i hverdagen, gerne flere gange om dagen. Hvor du har mulighed for at stoppe op og lige give dig selv nogle minutter, hvor du er opmærksom lige her og nu. Måske inden du skal i gang med en ny opgave, eller i en pause, eller hvis du mærker vanskelige følelser eller ubehagelige kropslige fornemmelser. Du kan starte med at rose dig selv for at have sat tid af til at være nærværende. Og når du gør det jævnligt, og regelmæssigt, så vender du dig til, at det er en mulighed, især i pressede situationer, at stoppe op og mærke efter, hvor er jeg lige her og nu. Du kan nu rette opmærksomheden mod dine tanker. Hvad er dine tanker optaget af lige nu? Måske er det tanker, du kender. Prøv bare at anerkende, hvad dine tanker er optaget af. Det er sådan det er lige her og nu. Er det muligt at lægge mærke til dine tanker uden at vurdere og bedømme dem? Læg mærke til dem, som de kommer. Du kan sige til dig selv, jeg er ikke mine tanker. Jeg er den, der registrerer tankerne og lader dem komme og gå, ligesom skyerne på himlen. Så kan du rette din opmærksomhed mod dine følelser. Spørg dig selv, hvad føler jeg lige nu? Er der nogle følelser lige nu? Og hvad er det for nogen? Prøv at være åben over for enhver følelse, der kommer, også de ubehagelige. Anerkend følelserne uden at bedømme og vurdere, om du kan lide dem. Men registrer følelsen præcis, som den er. Og du kan sige til dig selv, jeg er ikke mine følelser. Jeg er den, der registrerer mine følelser. Så kan du rette din opmærksomhed mod, hvad der sker i din krop lige nu. Hvad sanser du i kroppen lige nu? Hvordan føles det i kroppen? Hvad er det for nogle fornemmelser og sanseindtryk, der hele tiden kommer og går fra kroppen? Hvad lægger du mærke til? Prøv bare at være observerende og registrerende i forhold til, hvad der kommer og går. Så kan du rette din opmærksomhed mod dit åndedræt. Og de fysiske fornemmelser du mærker i kroppen, når du trækker vejret. Mærk fornemmelsen i maven, når den udvider sig og trækker sig sammen igen. Måske kan du få en fornemmelse af, at du trækker vejret med hele kroppen. I indånding og udånding. Og hvis din opmærksomhed går væk fra åndedrættet, så læg mærke til det, men vend tilbage til åndedrættet igen. Så kan du udvide opmærksomheden til at gælde hele din krop på én gang. Det vil sige, at du mærker dit åndedræt og kroppen som helhed. Hvad mærker du i din krop fra top til tå lige nu? Hvis der er noget, der føles ubehageligt, spændinger, pres, så prøv at trække vejret ind til dem. Og sig til dig selv, det er i orden, at det føles sådan lige nu. Det er alligevel, så lad mig mærke det, som det er. Om lidt er øvelsen færdig, og du vil høre lyden af klokken. Bliv siddende, til klokken er ringet ud.